Ja, hej alle sammen og velkommen til en video. I denne video vil jeg vise, hvordan man optager sin skærm. Det første vi gør, går på internettet. Jeg bruger selvfølgelig Internet Explorer. Så skal vi skrive Microsoft Encoder 4. Den tager du så. Så går du ind, den er hvor du står fra microsoft.com/en/us. Den trykker du så på. Når du kommer så til den her, der skal du slet pille. Du har slet ikke dansk, så du vælger selv hvad du bedst kan. Jeg tager selvfølgelig engelsk. Jeg trykker download. Så venter vi lige. Ja, så er den kommet. Så kører. Så trykker jeg bare ja. Ja, så Norton dernede jo. Det siger nemlig lidt ustabilt. Det skal ikke tage af. Det er som Microsofts egen program. Det tager så lidt tid. Ja, så nu ser den nogle af mine filer, der skal. Og den spørger nok om et eller andet, den skal installere net. Det siger jeg bare ja til. Så skal den også installere det. Det tager ikke særlig lang tid, fordi ellers kan programmet ikke åbne det. Ja. Så er vi det. Så kommer den her frem. Så venter jeg lidt til, kan vi se, please wait while setup installation. Godt. Nu har jeg jo installeret. Så ja, okay, nu driller den mig lidt, fordi at jeg kunne nemlig lige før, da jeg ville prøve. Men hvis jeg nu siger yes, se, så kommer det der frem. Men før det, så siger den noget med en production key. I springer det bare over, I skriver slet ikke noget, I trykker bare next. Når det så kommer, så skal I bare skrive no. Der er sådan noget yes og no, hvor der står et eller andet, det jeg slet ikke engang læse selv. Den trykker I så bare no på. Nu skal jeg lige cancel, der er noget jeg skal reparere. Det trykker jeg bare no på, og så installerer den. Når I så har installeret, så skal I så ind på programmet, hvor I så skal ind i jeres settings. Det viser også lidt, når det her lige det kan jeg faktisk vise nu. Hvis vi nu går ned her, så går vi ind. Så trykker jeg bare alle programmer, når den er installeret. Så går I ind i Microsoft Exposition. Så ind i den her Screen Capture. Så venter I til den er åben. Og det er altså meget enkelt, skal jeg hilse at sige. Kom, utroligt. Jeg har Asus computer. Kom. Og jeg skal ikke bare gøre det på den normale måde. Ja. Simpelthen. Skal jeg sige, jeg kommer lige tilbage, når den har gjort det, den skal, okay? Ja, jeg er tilbage, og nu har den jo
Nej, sådan. Hvad? Ej, det her skal ikke igen. Jeg prøver lige at finde ud af, hvad der sker. Der er en fejl med et eller andet. Det her, fordi jeg kan til at reparere Tingelangen der. Okay, så er jeg tilbage. Nu kan vi lige gå ind i screen capture Tingelangen. Ja. Hvis den så vælger det... Jeg ved ikke lige, hvad der skete der, men... Det finder vi ud af. Men igen, fordi jeg filmer nemlig også med det program, så ved jeg ikke helt rigtigt, om man kan. Okay. Venner, vi kan bare sige sådan her, vi sætter i description. I description sætter jeg en ting, hvor en anden han, ja, hvor han lige viser, hvordan han lige gør. Hvordan han filmer med et andet program. Så vi ses, tak fordi I så med, og vi ses i næste video.